You got other guests on my Okay. Er du bange for den, de stanger dig? Nej, det er ikke. Jeg elsker dig, Kamel. Jeg elsker dig. Jeg elsker kun dig. Den er så nuttet, Kamel. Kamel far. Du går til mig, men. Hvor er den så? Arbejder du det? Kamel! Har den stadig i ryggen? Ja, jeg har den. Nej, Jeg elsker dig, Kamel! Jeg ved det, der er.
No.
No. Yeah.